En eksposition af de 7 menighedstider. Indledning. Selvom denne bog vil beskæftige sig med forskellige centrale læresætninger, såsom guddommen, vanddåben osv., som findes i Åbenbaringens bog, kapitel 1-3, er dens hovedtema en detaljeret gennemgang af de 7 menighedstider. Dette er nødvendigt for at kunne studere og forstå resten af åbenbaringen. For ud af tidsaldrene kommer sejlene, og ud af sejlene kommer trompeterne, og ud af trompeterne kommer skålene. Ligesom det første udbrud fra et romersk lys, kommer kirkens tidsaldre frem med en mægtig indledende oplysning, uden hvilken der ikke kunne være yderligere lys. Men når først de 7 kirkealders glans er givet ved guddommelig åbenbaring, følger lys på lys, indtil hele åbenbaringen åbner sig vidt for vores forundrede øjne. Og vi, opbygget og renset af dens ånd, gør os rede til hans herlige fremtræden, nemlig vores Herre og Frelser, den eneste sande Gud, Jesus Kristus. Denne komposition er skrevet i første person, da det er et budskab fra mit hjerte til folks hjerter. Der er lagt særlig vægt på at skrive alle navne og titler, navneord og pronomen osv., der vedrører guddommen med store bogstaver, samt ordene Bibelen, Skriften og Ordet, da vi anser dette for det eneste rette, når vi taler om Guds majestæt og person og hans hellige ord. Jeg beder om Guds velsignelse over hver eneste læser, og må belysning fra Guds ånd være hver enkelte særlige del. William Marion Branham. Kapitel 1. Jesus Kristus åbenbaring. Åbenbaringen 1, 1-20. Jesu Kristi åbenbaring, som Gud gav ham for at vise sine tjenere, hvad der skal ske snart. Og han sendte bud ved sin engel og fremstillede det i billeder for sin tjener Johannes, som har vidnet om Guds ord og Jesu Kristi vidnesbyrd. Alt, hvad han har set. Salig er den, som oplæser, og de, som hører profetiens ord, og bevarer det, som er skrevet i den. Til tiden er nær. Johannes til de 7 menigheder i Asien. Nåde være med eder, og fred fra ham, som er, og som var, og som kommer. Og fra de 7 ånder, som er foran hans trone. Og fra Jesus Kristus, det troværdige vidne, den førstefødte af de døde, og jordens kongers fyrste. Ham, som elsker os, og har udløst os af vores synder med sit blod, og har gjort os til et kongerige, til præster for sin Gud og Fader. Ham være æren og magten i evighedernes evigheder. Amen. Se, han kommer med skyerne, og hvert øje skal se ham, også de, som have gennemstånet ham, og alle jordens stammer skulle jamre ved hans komme. Ja, amen. Jeg er alfa og omega, siger Gud Herren, han som er, og som var, og som kommer, den almægtige. Jeg, Johannes, eders broder, og meddelagtig i trængslen og riget og udholdenheden i Jesus, var på den ø, som kaldes Patmos, for Guds ords og for Jesu vidnesbyrds skyld. Jeg henryktes i ånden på Herrens dag, og jeg hørte bag mig en høj røst, som er en person, der sagde: Hvad du ser, skriv det i en bog, og send det til de 7 menigheder, til Efesus og til Smyrna, og til Pergamus, og til Thyatira, og til Sardes, og til Filadelfia, og til Laodikea. Og jeg vendte mig for at se røsten, som talte med mig. Og da jeg vendte mig, så jeg 7 guld-lysestager. Og midt imellem de 7 lysestager, en lig en menneskesøn, iført en fodsidig kjortel og omgjort om brystet med et guldbælte. Men hans hoved og hår var hvidt som hvid uld, som sne, og hans øjne som ildslue, og hans fødder lignede skinnende malm, når det gløder i ovnen. Og hans røst var som mange vandes lyd, og i sin højre hånd havde han 7 stjerner, og af hans mund udgik der et tveægget, skarpt sværd, og hans udseende var som solen, når den skinner i sin kraft. Og da jeg så ham,
faldt jeg ned for hans fødder som død. Og han lagde sin højre hånd på mig og sagde: Frygt ikke, jeg er den første og den sidste og den levende, og jeg var død, og se, jeg er levende i evighedernes evigheder, og jeg har dødens og dødsrigets nøgler. Skriv derfor, hvad du så, både det som er, og det som skal ske herefter. Dette er de 7 stjerners hemmelighed, hvilket du har set i min højre hånd, og de 7 guldlysestager. De 7 stjerner er de 7 menigheders engle, og de 7 lysestager er 7 menigheder.